Velkommen til Granmosevej. Attraktive boliger opført i naturskønne omgivelser. Nyopførte 3- og 4-værelsesboliger. Egen carport med mulighed for installation af privat ladestander. Stor lys entré med vaskemaskine og tørretumbler. Badeværelse med lyse klinker og rummelig brusekabine. Stort og lyst køkkenalrum. Værelse med god skabsplads. Boligens andet værelse også med dejlig skabsplads. Boligens soveværelse med stor skabsplads. Stor, lys og indbydende bolig med masser af plads. Tilhørende isoleret skur. Stor terrasse med udgang fra stue. Fuldt udstyret fælleshus til fri afbenyttelse. Vi ses på Granmosevej. Kontakt os for en fremvisning på telefon 40 34 85 58.